Vi har lavet en analyse af teksten Peter og Rosa, der har skrevet Karen Blixen. Emma. Vi har i analysen inddelt teksten i 5 afsnit, og det første afsnit det er fra linje 1 til linje 4, og det har vi kaldt indledning, hvem, hvad og hvor. Det andet afsnit det er fra linje 4 til linje 12, og det har vi kaldt sammenligning af konen og galionsfiguren. Det tredje afsnit det er fra linje 12 til linje 16, og det har vi kaldt belønning for kongen. Det fjerde afsnit er fra linje 16 til linje 28, og det har vi kaldt misundelse af de blå øjne og figuren. Det sidste afsnit er fra linje 28 til linje 35, og det har vi kaldt fortrydelse af handling og indseelse af fejl. I det andet spørgsmål har vi fundet de steder i teksten, hvor at ordet men benyttes, og derefter så har vi diskuteret, om ordet bliver brugt til at markere årsagvirkning eller kontraster. Det første sted i teksten, hvor ordet men det bliver brugt, det er, når der står, han lod galionsfiguren smukt udskære, så at den lignede hende og håret på den forgyldne. Men hans kone var skinsyg på hans fartøj. Og det har vi sagt er et årsag-virkningsforhold, og det er det, da hun bliver jaloux over, at hun ikke får så meget opmærksomhed. Det andet sted i teksten, hvor ordet men det bliver brugt, det er, når der står, for hun sætter kursen lige derhen, hvor jeg vil have hende, og hun lader sit dejlige lange hår hænge frit ned i blæsten. Men du sætter dit hår, som jeg gerne vil lege med, op under kappen. Men hun vender jo rigtig nok også altid ryggen til mig. Og her der er der et kontrastforhold, og det her kontrastforhold, det er mellem konen og galionsfiguren. Derudover så er der også 4 andre steder i teksten, hvor at mændet bliver brugt til at markere årsag-virkningsforholdet, ligesom op i det første eksempel. Og det første sted, det er, når der står, at du vil heller ikke bede mig om det, hvis du forstod mig og hende og dig selv rigtigt. Men konen blev ved at græmme sig for de blå ædelstens skyld. Det næste sted, det er, når der står, men efter nogle tidsforløb mærkede skipperkonen, at hendes syn tog af, så hun ikke kunne se at træde en synål. Et andet sted, hvor mændet det bliver brugt til at markere årsagvirkningen, det er, når der står. Hun gik til en klog kone, som gav hende salver og badevand, men det hjalp heller ikke. Og til sidst rystede den gamle kone på hovedet og fortalte hende, at dette var en sjælden og uhelbredelig sygdom, og at hun ville blive blind. Og til det sidste sted, hvor mændet det bliver brugt til at markere årsagvirkningen, det er, når der står, så vil jeg få glasset taget ud og ædelstenene sat ind igen. For sagde hun ikke, at de var mine dejlige blå øjne. Men skibet kom ikke tilbage. Hej, det er Cecilia, og vi har så en karakteristik af skipperen, og han er sømand, så derfor så er han ikke så meget hjemme. Så har han fået opkaldt sit skib efter sin kone, og så har han fået udskåret en smuk galionsfigur, der ligner hans kone. Og det fortæller os, at han elsker sin kone meget højt, men også at han elsker sit skib. Og han er hjælpsom, og han er en heltemodig mand, fordi at han hjælper den gamle konge med at flygte fra forræderne i kongens eget land. Motivet bag hans handling om at udskære den her galionsfigur til at den ligner hans kone, det er overordnet, fordi at han elsker hende. Men også fordi at galionsfiguren gør alle de ting, at han vil ønske hans kone gjorde. For eksempel så er figuren mere venlig, og galionsfiguren viser ham hen, hvor han vil hen, samt at figuren lader sit hår hænge løst og frit, og det er alt sammen en modsætning til, hvordan hans kone er. Og så har vi en karakteristik af konen, og konen hun er meget jaloux anlagt, og det hører vi allerede tidligt i historien, hvor at i linje 4, der siger hun, du holder mere af den galionsfigur end af mig. Så hun er jaloux på den her figur. Og i historien, der får vi beskrevet, at konen, hun altid har opsat hår, og det ligesom er gemt væk. Det er så en modsætning til galionsfiguren, som har håret hængende løst. Og så står der også, at skipperen får ikke lov til at lege med hendes hår.
Og det stramme og gemte hår, det kan symbolisere, at konen hun er bundet og mere lukket over for hendes mand, altså hun er ukærlig. Og det er ligesom jalousien, der ligger bag for alt det konen gør, altså det er motivet. Og grunden til, at det hele går galt, det er hendes misundelse og hendes grådighed, ligesom der gør, at hun tager de blå ædelstene fra Gallionsfiguren. Og så har vi et citat. Men konen blev ved med at græmme sig for de blå ædelstens skyld. Og her kan vi så se, at hun er materialistisk og stædig. Men i sidste ende, der indser hun så hendes fejl, og hun ender så med at vægte kærlighed og sikkerhed og helbred højere end det materialistiske, og så fortryder hun hendes bedrageri, selvom det er for sent. Og så har vi en karakteristik af Gallionsfiguren, og som jeg også har sagt før, så Gallionsfiguren, den har ligesom løst hår, som symboliserer frihed og åbenhed, og hun bliver beskrevet som fin, glat, højbarmet, og at hun danser på bølgerne. Og hun er venligere imod manden, end konen er, og sætter kurs derhen, hvor han ønsker hende. Og som sagt, så symboliserer hendes hår frihed, eller det løse hår frihed og åbenhed. Og så står der i kontrast i vers 10, men hun vender jo rigtig nok også altid ryggen til mig. Så det, altså, fordi hun sidder forrest på skibet. Og figuren har oprindeligt været en skytsånd for skibet og for skipperen, og et frygtindgydende væsen for fjenden. Og det fortæller os også, at Gallionsfiguren og manden, de har et helt særligt forhold, som konen ikke forstår. Ja, og nu er det så mig, Sofie, der snakker, og vi er nået til en sammenligning af konen og Gallionsfiguren. Overordnet set, så har vi to modsætninger. Vi har den her grå og stædige kone, og så har vi Gallionsfiguren, der symboliserer det her farverige og spændende. Man kan sige, at hun symboliserer erotik i form af det her lyse hår, og det er hun altså omrejser, det er sådan lidt sådan nysgerrighed. Det vil sige, det er altså alt det, konen ikke er. Konens træk fremstilles negativt, og Gallionsfigurens positivt. Gallionsfiguren kan manden ikke kysse på, og han udtaler så, at han derfor må tage hjem til Helsingør for at få sit kys. Hvis vi skal kigge på manden og konen sammen, så er mandens træk generelt fremstillet positivt. Det er først, når vi ligesom begynder at se ham i forhold til hans kone, at hans træk og sprog begynder at fremstilles negativt. Han har et meget stærkt forhold til den her Gallionsfigur. Det kan skyldes den betydning, figuren har, i det den passer på ham på havet, hvor han ofte er. Deres forhold virker som en slags utroskab over for hans kone, da det virker som om, at hans kærlighed til figuren er større end til hans kone. Moralen i historien er, at grådighed og jalousi i sidste ende kun fører dårligt med sig. Konen kan ikke se ud over mandens syn på figuren, og den måde, han beskriver og behandler hende på. Også selvom at figuren er den, der beskytter ham på havet. Og alt det her ender så i sidste ende med til at føre til hans død, og også hendes ulykke. Så har vi spørgsmål 4. Og det her, manden sætter konen på en prøve ved at benægte hende de blå ædelsten, for ligesom at teste hendes tillid. Manden har sådan en særlig skytsengelforhold, kan man kalde det, til den her Gallionsfigur, som konen ikke rigtig forstår sig på. Ved at tage figurens øjne, der tager konen mandens syn, og dermed den sikkerhed, som gør, at skibet ikke sejler ind i en klippe. Man kan sige, at hun består ikke den her tillidsprøve. Og i citatet, det kan jeg ikke, og du vil heller ikke bede om det, hvis du forstår mig og hende og dig selv rigtigt. Understreges her, at konen ikke forstår hendes og mandens forhold, samt mandens forhold til figuren. Perspektivering Emma. Det virker som om, at Karen Blixen hun nærmest anså mænd for at være generelt mindre begavet. Hun har udtalt, Gud skabte manden før kvinden. Det er ligesom når jeg skriver. Først laver jeg en klæde.
Hvis Freud skulle analysere skipperens skæbne, ville han helt sikkert forklare den høje klippe, som skibet var løbet ind i, som et faldersymbol. Det kan egentlig virke som en meget sandsynlig forklaring, at Blixen har vil fortælle, at han var sin egen undergang, hvis man ser klippen som et faldersymbol, der illustrerer hans egen stolthed og hovmod. Desuden var det højlys dag. Klippen, der blev hans undergang, var lige for øjnene af ham, og alligevel så sansede han den ikke. På sin vis så var han mere blind, end konen nogensinde ville blive, da han uden galionsfigurens øjne ikke var i stand til at finde vejen frem.